Hallo, hallo venner, velkommen til kanalen. Tak fordi jeg joinede ind. GTA 5, endnu mere. Ja, helt sikkert. Story mode. Jeg ved det ikke, men hvis jeg har lyst til at se det, så husk at smide nogle kommentarer, likes og subscribe osv. Fordi nu kører vi story mode ved siden af vores online mode. Og det kommer til at tage noget tid, fordi der er rigtig mange videosekvenser. Men hvis jeg har lyst til at se det, så smid et like, og så vil jeg rigtig gerne lave mere af det. Så lad os springe ud i det, så ser vi, hvad der sker. Tak fordi I ser med. Hey, ses derinde. Hey. Så er vi i gang, venner. Jeg håber, I synes, det er fedt det her, og I er sat på det. Ja, jeg i hvert fald. Og jeg skal lige huske, hvordan man gør det. Hands behind your back. Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. I don't even think about it. I'll do it. Altså, jeg vil sige, jeg har spillet story mode. Jeg har bare gjort det på Xbox, men vi gå ind med dig. Jeg ved, du skal derind. Så bare kom afsted. Også dig. Kom så gammel for. Ja, du er ældre end jeg. Kan du så komme afsted? Ikke fordi det gør noget, vel, men jeg gad godt lige at fyre nogle bønner i bønnen på dem, men så skal vi starte forfra. I know stuff. Sådan der. Jeg er klar. Du dejler bare, men lad os komme i gang. Vi skal have sprængt et hul i boksen. Du ved det. Det er noget dumt noget at gøre det der. De har tænkt sig at komme væk derfra, eller jeg skal lige se, hvordan det er. De husker at skifte alt. Ja. Okay, jeg skal multitaske her. Sådan der. Okay, nu får du altså et skud lige i bøtten, bare fordi du skulle gøre det der. Ikke? Det er dumt gjort. Det kan du godt selv se. Jeg skal lige sige, hvorfor kan jeg ikke løbe, men det kunne jeg godt. Når jeg står og fyrer bønner af. Det er dumt. Den der. Er der en til, mand? Det er nok rimelig mange flere. Den der, er du ved. Nu vær med at hvem skyder på mig? Nej, det skal du da være med, men jeg kunne dø af det der, ikke også? Det er farligt, det der, du har gang i. Jeg ikke bare skyde på folk, der bare kommer løvende, vel? Ej, hvor. Jamen da ikke. Du skal da være med det, ikke også? Det er dumt af dig. Ej, også dig, mand. Nu stopper jeg, så ud af det. Åh, Gud. Det
Det er et dårligt tidspunkt at lade pistoler på. Er du død dernede bag mit hjertesyker? Nej, det er der. Nul. Nu er du. Kom så, venner. Vi skal videre. Du skal ikke køre uden mig, der. Så ryger jeg ned. Sådan der. Væk. Rigtig scumbags, mand. Det er simpelthen... Jamen, lad os komme ud over stepperne, der er ved politiet, altså. Ej, han flyver også nok væk lige om lidt. Er det mig, der skal skyde? Det kan jeg ikke huske. Nej, det er det. Damn. Jeg vil altså gerne have den, der skyder, når han vil altså køre. Så har jeg også en funktion, så jeg ikke bare skal sidde her. Ej, der er vi ses. Ja, vi er på vej. Det er mig, der kører. We move quick, we can beat the train. We're getting there. We are on the run. On the move. Ses. Cops. Vi har ikke gjort noget. Det er ikke os. I er på jagt efter. Hvordan kunne I vide det, når de andre ikke vidste? Oh no. Oh no. Smæk. Ja, vi vidste jo godt, ikke? Det kunne aldrig gå godt, det der. Michael. Vel, fjols. Skulle have bremset og ventet på toget, ikke? Det havde været sikkert. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Oh no, he goes down there. We're on there. Fucking fast! Someone about to fucking talk! Hey, Brad's gonna be fine! We gotta get the fuck out of here! Michael, du skal lige passe på... That's it, I'm not here. Oh, Jesus! T, you gotta get out of here! I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out! Go! Okay, Trevor. Det der, det bliver hårdt arbejde for os to. Seriøst, jeg giver rammer. Fuck you! Kill me, you pricks! Fucking die, all of you! Jeg kan ikke lige få den der bil til at springe i luften også. Come on! Nej. Okay, Trevor, vi skal væk herfra, okay? Ej, der må være. Hun har ikke gjort noget, mand. Ja. Der har hun. Men så venner. Det er længe siden, jeg har spillet det her. Jeg har spillet det her før, men... det er meget længe siden, så skal jeg sådan også lige prøve at huske. Not always a good citizen. He did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin, and we die in sin. Der er han. Selveste Michael, som de er ved at begrave lige nu. We do not know your infinite mysteries. But we know that you will show mercy to our friend. Grand Theft Auto 5. There we go. Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. And if that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Michael er sgu ikke glad for psykologer. Lad os sige det sådan. I think that's all we have time for. Same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Så men altså, I må kommentere, om I har lyst til at se det, om jeg skal snakke mere eller mindre og så videre der, når vi ser videosekvenser. Så det kan I jo skrive til mig i kommentarer. Men ellers så tager vi story mode, som den er. Simpelthen løser det, vi skal, ser det, der er videoer, og kører derudaf. Håber, I har lyst til at se det. Og lige opstarten her, den er lidt længere end så meget, det tror jeg. Der er jo alt muligt. Tekst og sådan noget, man lige skal igennem. Men ellers så kører vi cirka, som vi plejer, 20-25 minutters video på det. Så godt det passer i. I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me. Lamar. Can you tell me where Berto Beach House is? No. Hvad er det, han hedder? Rikus. Actually, yeah. It's that house right there. With the yellow. Han er jo også en del af det. Hovedrollerne. Har min mørkblå skjort, men det ved I jo. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple of niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Skal vi ud og stjæle biler, venner? Vi skal være ham der. I mørkeblå. Der. Sådan der, nu kører vi. Jeg skal have den hvide. Dips. Dips på den hvide. Come on, daddy. Which one you on, nigga? You always was old choosy, motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top. Så han kan godt lægge det der. Nå, det er på H. Der lægger man lige tøjet ned, så ved vi det til næste gang. Jeg vil også køre. Er det mig også køre? Væk der. Skal lige have slukket for noget af det der. Støj, mand. Remember, we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Hvad er pis på med at gå ud der, mand? Du kan ikke gå over der, når jeg kommer. Ah, du skal ikke gå for grønt. Men jeg er rødt her og alt muligt. Kom nu væk. Ej, der kører cykler her. Hvad sker der for det? Ja, ja, rolig, mand. Jeg er på vej. Åh, oh, shit. Gå væk. Nej, gå da væk, mand. Jeg skal ikke gå ud foran mig. Jeg skal ikke have så mange viser. Ja, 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 rolig nu, mand. Jeg er lige bagved dig, dude. Åh, crap. Åh, oh, tankbil. Gå væk. Nej, ikke den der, mand. Ej, der skete ikke så meget med det. Åh, pas på, mand. Easy, mand. Jeg skal lige derhen, jo. Så der, mand. Jeg skal fuldstændig styr på det, mand. Kører awesome. Nej, dit mega kæmpe fjols, mand. Hvad sker der, lag? Nej, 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 ikke ind i det her, mand. Ej, hvorfor skal de lag nu? Crap. Sorry, mand. Det der, det var snyd, fordi det laggede. Det kan jeg jo ikke gøre for. Jeg er med dig nu. Ja, ja, jeg ved det godt. I know stuff. Godt væk! Ham havde jeg alligevel lige glemt. De skulle bare gå ud der. Har vi klaret den? Jeg må altså rigtig gerne holde op med at lagge lige nu. Det var helt crazy. Nej, du skal ikke skubbe til mig, mand. Så jeg kom først. Ja, hvad? Og min bil, den ser lidt skrald ud. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit, my ass. Ses. Kom, man siger. Vi skal hen til car-dealeren, så det kan vi godt lide klar. Gå lige væk, fordi jeg har politiet efter mig, åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg synes ikke, jeg har gjort noget. Ej, hvorfor skal jeg lige lag? Jeg må da altså rigtig gerne lige holde op med, fordi... Ah, shit, det er politiet lige der. Jeg er godt klar, at vi ikke kan aflevere bilen nu. Men jeg har sådan et hideout spot her, hvor jeg godt kan lide. Men lige nu har vi politiet rimelig tæt på, så det hjælper det ikke helt så meget. Åh ja, okay. Kører du så meget hurtigere end jeg gør? Crap. Du skal ikke. Du får mig ikke, så må jeg jo stoppe og skyde dig eller sådan noget. Åh, crap. Damn lag, mand. Det gør det altså ikke lige så meget nemmere. Åh, oh, jeg når ikke derinde, inden de kommer og ser det. Crap. Hvorfor kan jeg ikke ramme, mand? Gå der væk. Ej, okay, der kom du, mand. Jeg kan ikke køre den vej. Det er mega snyd, det der, du laver der. Okay, nu kan vi jo ikke gemme os herinde, vel? Det kan alle jo se. Kan jeg komme rundt om der? Ej, den er bare kvistet, den bil her. Det kunne være gået bedre. Der er plads til forbedringer lige der. Jeg finder lige et andet sted at gemme os. Ja, jeg må godt lige køre ned her. Hvad laver du? Du kan da se, at jeg kommer kørende, så skal du flytte dig, så du ikke kører ind i mig. Det er jo livsfarligt nu. Åh, oh, nice. Politi. Ej, de kører op på motorvejen. Fedt nok. Åh, oh, det gør ham der så til gengæld ikke lige, vel? Crap.
ikke. Nej, der er nu. Åh, hvor den smadrede, mand. Bare den overlever, til vi får afleveret den på et tidspunkt. Nu er en politibil lige i mås, ikke? Vi finder lige et andet sted at gemme os, venner. Åh, crap, mand. Der er plads til forbedringer i kørselen her. Ja, I know. Stuff. Nej, du skal køre ind foran mig der, man. Jeg skal væk fra den der politibil, jeg har i mosen. Hvordan kan de blive ved med at hænge på mig, mand? Det var da utroligt. Nævenyttige skvaderhoved. Kan jeg gemme mig ind under dig? Lige før. Gå lige væk. Åh, nu kommer de igen. I see. Vi skal lige en anden vej, fordi det går ikke, det der. Kan jeg gemme mig herinde bag ham? Så kan jeg da aflevere den. Uden yderligere skader, hvis vi er heldige. Kom nu. Please. Ja, vi did it. Første forsøg, ikke? Og næsten uden skade. Hvor er det, den skal være? Så det var der. Han hedder Franklin, ham der. Det han hedder. Arti, stille. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. You are all the same. Jeg skal lige vise ham der, hvem der bestemmer her i dealership. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he really mean he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon. I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel. Nå, okay. Nu skal jeg lige huske, hvad jeg skal. Nu tror jeg nok, jeg skal have den her herovre. How about we fall through, homie? Yeah, I know. Vi har get in your car. Det er det, vi gør, ikke? Og så skal vi lige hjem med ham her. Always stressing, I ain't whoa. But I ain't going out without a fight. See, every time my eyes close, I start to jump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat pea's eye? Sorry, yeah. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Dude, let's get her in the meeting, baby, about her. She more like clap obsessed hand with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Ti stille. Jeg kører bare lige her et øjeblik. Whoop. Vi er gode til det her, mand. Det er lige, hvad vi skal. Man, shit, it's good to be home. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got. You get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Sådan, venner. Lad os lige se vores crib. Honey, y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I see you at the thing. You here? I was on the phone, boy. Don't be listening! Goddamn freeloader. Rolig, man. Kigger bare lige rundt. Her må se. Det her, vi kan spawne og save og alt muligt andet lækkert. Mega fedt.
Wow, vi har ordentligt tjent penge. Er du færdig? Ja, fint, mand. Sådan, det vil gå lige ud. Vores crib. Vi har ikke nogen våben, venner. Nå, venner. Det var opstarten. Er det værd? Det var opstarten, venner. På GTA Storyline. Hvis I har lyst til at se mere, så ved I, hvad I skal gøre. Like, kommentar, og så videre, så videre. Og så ses vi bare igen i næste afsnit. Og indtil da, så må I være rigtig godt, du. Håber virkelig, vi ses. Hej, hej.